skala fra 1 til 100, så er det fucking i orden. Jeg tror også, jeg sad lige der. Med en nuance af grøn. Okay. Gioca pesa bolla, me sorta beccamello, chi te li dà la borsetta di mamma tua fa l'americano, americano, americano, ma si nati in Italia, si entra a me non c'è sta niente fa, ok napolitan, tuo fa l'american, tuo fa l'american. Kenneth, du er dame, der er nar. Papal americano. Papal americano. Altid Viggo med op at handle. Ja, ligesom Hytte 11, vi er jo viggoister. Ja. Han er vores gode. Ja. Ja, ja, viggoister. Ja, viggoister. Ja. Han skal altid med. Her på mit skød. Troede det var julemanden, eller hvad? Det ved ikke, hvad det var nu, eller var det i hvert fald. Så kan man nu overrasket. Det er sådan dit lod i der vil være børneparkering i supermarkedet. Ja. Sådan en lille fritidsjob, jeg har. Ja. Du ser også så rar ud, Michael. Quando si fa l'amore sotto la luna, come te venen cave di ai do di un fiume. Var det her ikke vores? Nej, det er mit. Men tusind tak for at sætte dig. Jeg synes bare, det her er også din. Ja, ja, ja. Er du sådan en pakkedreng herop? Ja, det er. Jeg bruger det bare. Papal americano. Sure gamle dame. Han er helt rystet nu, Viggo. Han er helt rystet over sin chokolade. Jeg har sagt undskyld til damen.